Man kan ikke ændre striberne på en zebra. I skolegården kan vi se alle kaninerne. De hygger sig og leger rigtig godt sammen. Alle sammen. Men hvad nu det? Derhenne i den anden ende af skolegården sidder zebra helt alene. Zebra kigger langt efter kaninerne. Bare jeg var med. Zebra går hen til kaninerne for at spørge. Må jeg være med? Nej, siger kaninerne. Zebra bliver ked af det. Må jeg lege med? Spørger zebra. Nej, siger kaninerne. Kan jeg være med? Spørger zebra. Dem med striber må ikke være med. Zebra bliver ked af det. Du ligner ikke os, siger kaninerne. Og zebra bliver ked af det og går hjem igen. Hele den lange vej hjem. Her bor zebra. Zebra ligger hjemme på sit værelse, på sin seng og græder. Den er så ked af det. Den græder og græder og græder. Zebra er så ked af det, den græder en hel sø. Men vent, zebra tænker, og pludselig får den en idé. Hvis jeg ligner de andre, så vil de måske lege med mig. Zebra maler sig sine striber væk. Nu er zebra uden striber. Den synes, den er så flot. En glad zebra kommer i skole næste dag. Må jeg være med nu? Spørger zebra. Men alle kaninerne griner. Den wannabe vil vi ikke have med. Zebra bliver så ked af det. Men så kommer Susie og Bent. Hvad foregår der her? Spørger de. De holder mig udenfor, siger zebra. Den ligner ikke os, siger kaninerne. De voksne snakker. Hvordan ville du selv føle det? Og det er ikke okay. Det handler om selvtillid og tillid til andre. Man skal huske at kigge indad. De snakker en masse om anerkendelse. Kaninerne siger undskyld. Og zebra tilgiver. Zebra går hjem igen i dag. Meget bedre humør. Zebra går hjem i bad for at vaske alt malingen af. For nu ved zebra, at det er okay at have striber og ikke ligne de andre, så den vasker sine striber
fine og rene. Zebra bliver fin, og det er dejligt at være i bad. I hvor det skummer og bobler. Ej, hvor zebra er fin og smuk nu i sine striber. Zebra er lidt nervøs for at komme i skole næste morgen. Men det behøver den vist ikke at være, for kaninerne siger, nej, hvor er du flot. Og nu vil kaninerne gerne lege, og de spørger, vil du være med? Det vil zebra gerne. Ja. Yeah. De leger og hygger, og kaninerne bliver glade for at have zebra med. Vi vidste slet ikke, at du var sådan en god legekammerat, siger kaninerne. Hvor er jeg glad for at få venner, tænker zebra, og føler sig til godt tilpas sammen med alle kaninerne. Og de gynger og leger og hygger sig sammen, alle sammen, resten af dagen. Man kan ikke ændre striberne på en zebra. Men du kan lære at acceptere dem.